Ja, så vil jeg prøve at vise noget. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få... Lad os lige se, hvor musen er henne. Den er lidt umulig, den mus her. Rødende mus. Nu kan I se, nu kommer den op heroppe. Op, hvor det her det er, hvor man kan vælge, hvilke instrumenter man vil have. Og så kører jeg lidt nedad. Og jeg skal lige se herovre, der skal jeg lige have valgt Steinway Grand Piano. Det er så den, jeg har valgt der. Og nu kører jeg lige herovre. Og så skal vi have noget andet end Steinway Grand Piano. Vi skal have noget, vintage Betay organ. Og så tænkte jeg på at lave en bebop organ version. Og den kan I så se herovre, der er den valgt at lave det sådan der. Og så vil jeg lige prøve at køre den i den version tilbage med dig, og sådan der, så spiller den. Thank you.
Ja. Det var så lidt om, hvordan man får instrumenterne ind, som bebop organ, classic rock organ, grand organ, eller hvad det nu det er, man gerne vil have ind og spille i ens garage band. Det er sådan, man gør det, så ved jeg lidt om det. Jeg kommer tilbage senere. Hej hej.